Vi er tilbage endnu en gang her på kanalen, og den her gang er vi tilbage med noget helt, helt nyt. Det er altså, som I kan se på titlen, og som I kan se på skærmen her, så er det noget FIFA 21 for første gang igen nogensinde på den her kanal. Og jeg havde ikke selv regnet med overhovedet, at jeg ville så meget som røre FIFA her på min kanal. Det har jeg så simpelthen gjort, og jeg har måske også gjort det lidt for meget. Jeg har spillet pænt meget Division Rivals, ligger i 4. division. Og jeg har spillet så meget, at jeg kom så sådan rimelig sikkert i rang 1. Nej. Hvad er du gang i? Hallo Kraus, din tyksak. Jeg ville ligesom bare minde dig om, at du skal fortælle folk om dit nye sponsorat. Hey, hey, hjælp mig, hjælp mig. Den tykke dreng tager mig til fange, please. Send hjælp. Men ja, det er altså rigtigt. Jeg skal lige give et hurtigt skud til de søde gutter over fra Turtle Beach, som har været så venlige at sende mig det her nye headset her, som er et Turtle Beach Recon 70, som er et, de har haft i noget tid nu. De har simpelthen lavet nogle nye modeller, kan man sige, nogle opdaterede modeller, hvor de har fået det i noget camouflage her, ligesom jeg har camo her. Du kan få det både med blå, og du kan få det med grøn, og så er der så også en sidste farve, jeg ikke lige kan huske. Mega smart, jeg har tjekket op på det. Men det er selvfølgelig stort skud til dem. Nu har jeg faktisk prøvet headset et par gange, og jeg er faktisk rimelig godt tilfreds med det. Det er forholdsvis billigt også endda. Så det er også derfor, jeg tænkte, okay, hvis jeg skal reklamere for et eller andet, så tænker jeg, det skal også være noget, hvor jeg tænker, at det kan måske være relevant for jer. Så hvis I står og mangler et eller andet billigt, sådan rimelig fornuftigt headset, så vil jeg faktisk virkelig meget anbefale det her fine headset her. Som der også står på pakken her, så virker det faktisk også både på PlayStation og på Xbox. Så det kan både gå til computeren og til, hvis I sidder og spiller på jeres konsoller, så det er jo bare perfekt. Men jeg beklager, at jeg lige spiller jeres tid en lille smule med det her. Lad os bare hoppe direkte tilbage i videoen. Det der skal ske, det er simpelthen, at jeg skal åbne nogle Division Rivals Rewards. Det er sådan set ikke det, altså det er jo ikke det, sådan, det helt fedeste, men altså specielt i starten her af FIFA, så alt du får, det er basically noget værd, kan man sige. Altså jeg pakkede Rashford her den anden dag, det var jo altså 120k eller sådan noget, så ja, det er rimelig nice. Så vi har det her, Division Rivals, vi går ind, der står simpelthen præmierne er klar, og igen, jeg fik rang 1 i 4. division, så der kan man altså få 65.000 coins, du kan få en megapakke, en pakke med sjældne spillere og en stjernespiller guldpakke. Eller man kan simpelthen få to stjernespiller guldpakke, to pakke med sjældne spillere og to megapakker, som så er untradable. Og det jeg tænker godt, det er, at jeg går med de tradable rewards, fordi man kan sige, at de 65.000 coins er sådan det sikre valg at gå med. Men den her, jeg føler, der er potentiale til, at vi kan få noget, der er det værd. Også fordi, ja, det er lidt sjovere at pakke noget. Men jeg vil heller ikke gå med den her, der ikke kan handles, fordi det er sådan lidt, altså, jeg kunne egentlig godt tænke mig, at jeg kunne få noget, der kunne sælge, så jeg kan opgradere mit hold. Derfor går vi altså med den midterste version, som vi kan se her, rang 1 i Division 4, giver altså nogle rimelig fornuftige rewards, vil jeg sige. Det krævede så også mange kampe, jeg skulle spille for det, kan man sige, men jeg spillede egentlig bare alle 30 kampe. Altså, jeg spillede 5 placement kampe, og så spillede jeg alle 30 Division Rivals kampe, som man kan få for at få, hvad kan man sige, for at man kan få en, hvad det hedder, en placering, eller hvad man skal sige. Så yes, jeg vil lige hurtigt apropos på hold gå ind og vise jer det hold, jeg har brugt i hvert fald, og også vise, hvorfor jeg rigtig gerne vil have nogle opgraderinger på det. Vi kan se, vi har det altså her, en meget, meget, meget standard Premier League hold. Vi kører Leno på kassen, så har vi Wan-Bissaka, Sanchez, Sumar og, hvad hedder det, Chenny nede i forsvaret. Wan-Bissaka pakkede jeg faktisk, eller pakkede jeg, og man kan også se, han har spillet alle 35 kampe for mig. Alle 35 kampe, jeg har spillet i FIFA 21, har Wan-Bissaka spillet for mig. Virkelig, virkelig tilfreds med ham. Som sagt, jeg pakkede ham i mine starter packs på den her konto her, så det var en virkelig, virkelig god start. Ellers har jeg sådan opgraderet forsvaret sådan løbende. Sumar nok den næste, jeg skal have opgraderet hernede. Hvem det skal være i stedet for? Ja, det er jo så lidt svært, fordi Van Dijk, det bliver det nok ikke lige forløbigt. Måske en Joe Gomez kunne være det næste. Ndidi har vi på en defensive midt her. Så har vi Pepe og Pulisic ude på kanterne, som ikke rigtig bliver involveret så meget i en 4-1-2-1-2 formation. Mount fik jeg ind, egentlig lidt ved tilfælde. Jeg havde James Rodriguez før. Han fik rødt kort i en kamp, og derfor så valgte jeg så at skifte ham ud med Mason Mount. Bare lige en enkelt kamp. Og i den enkelte kamp, der gjorde Mason Mount det faktisk fint. Det er så også den eneste kamp, man rigtig har gjort det fint i, hvis man kigger på statsene. Men jeg tænkte, jamen derfor beholder jeg bare ham på holdet egentlig. Men jeg tænker, den absolut næste opgradering, jeg skal ind og have, det er nok Kai Havertz her til offensive midtbanepladsen. I stedet for Mount, fordi han er ikke så vild igen. Og så har vi altså de to angriber, som jeg er sindssygt tilfreds med. Lad os starte med Antonio her. 28 kampe, 30 mål,
22 assists, og vi har altså også Rodrigo ved siden af, 22 kampe, 20 mål, 21 assists. Vanvittige stats for de to op foran. Antonio er seriøst et beast. Han føles ikke som om han kun er 78 rated, og han føles ikke som om han kun er 85 pace. Lad os bare sige det sådan, fuldstændig vanvittigt kort. Og hvis jeg skal anbefale én spiller, I skal købe til jeres hold, som er beast og som er billig, og han er sikkert billigere end hvad jeg købte ham for nu endda, så er Antonio nok det meget sikre valg at gå med. Men lad os hoppe til det, vi har de tre pakker, som vi kan se her. Og jeg tænker, at vi starter med 35k pakken, så tager vi 45k pakken, og så tager vi 50k pakken, hvis det er sådan det er, det fungerer. Jeg mener det sådan det er, at det er det, de koster. Så vi tager den sådan i, de går op efter, alt efter værdi i hvert fald. Så vi starter med den første megapakke. 30 kort, mine damer og herrer. Lad os se, hvad vi får i den første her. Min allerførste Division Rivals Rewards nogensinde. Det er i hvert fald ikke en walkout, og jeg kan ikke se mere. Det er engelsk, så det er et board, venstre midt. Hey, inform Jake Grealish. Hey, let's go. Okay, det er faktisk decent. Jeg tror ikke, han går for så meget, fordi hans kort er ikke sådan helt vanvittigt, specielt ikke for en venstre midt. Jeg troede lige meget kort, det var Rashford. Hvilket er ret trist, fordi hvis det var Rashford, så havde det i hvert fald været en rimelig god pakke. Grealish er stadigvæk decent, okay. Fin start i hvert fald at få ham, og vi får... jeg har lige håbet, der lå et eller andet i blandt, som var lidt bedre også, men det ser det ikke ud til, at der er overhovedet. Nej. Kan vi vide, hvad han går for, Grealish? Skal vi bare lige se? Okay, han er nærmest discard. Men okay, hey, det er en god start. Jeg tager det gerne. Sender videre til klubben og kviksælger det resterende, som vi ikke kan bruge til noget. Og det var, altså, I guess, det er en fin start. Og det var også den værste pakke, så måske kan vi få noget godt i de næste to her. Vi ser her i hvert fald. Vi starter med den næste her. Og igen, ikke en walkout. Får vi et board igen måske? Det gør vi faktisk spansk. Center midt, og det er Parejo, er det ikke? Nej, det er det faktisk ikke. Det er Saul. Det er Saul, som er 4-5 rated, så... Ja, han går nok ikke for særlig meget. Det er trist det her. Det er lidt trist. Og der ligger bare heller ikke. Der ligger heller ikke noget godt i duplicates. Der er en Calvert-Lewin. Jeg ved ikke, om han stadig går for noget. Okay. Et halvt andet K, cirka. Vi smider ham på transferlisten, I guess. Kan vi vide, om Saul overhovedet går for noget? 4-5 rated, men... Ja, nej. Hans kort er ikke sådan... Okay, der er ikke engang købt den her til 3.000. Okay. Nice. Og så har vi den sidste her. 50k pakken. Let's go. Kom nu. Vi skal slutte af på et bang. Please. 12 seconds later. Okay. Ja. Det var ret skuffende. Fik jeg en open. Let's go. Kan vi vide, om han... Nej, han kommer ikke rigtig for noget. Også selvom... Altså, det er jo bare fedt, det er Robin, ikke? Men... Ja. Yeah. Nej. David Luiz, han går sikkert heller ikke for noget som helst på grund af hans pace. Igen, mangler også pace. Det sjove på det hele der, hvis sådan David Luiz og Aurier... Hvis David Luiz havde sådan 76 pace, og Aurier havde måske sådan været 86, så ville det begge to gå for sådan, like, 3-4k mindst. Anyways, sådan er det. Der er ikke så meget at gøre ved. Hvad med ham her, han har lidt pace? Nej, okay. Nej, jeg tror faktisk bare, det skal lade være. Vi fik også ham her, som er... faktisk pænt ligegyldigt. Så ja, det var godt nok spild af rigtig meget tid, jeg brugte på at spille de Division Rivals kampe. Wow. Jeg havde virkelig forventet, at vi mindst bare fik et eller andet, der var sådan, hvad, måske 20-30k. Vi fik, vores bedste, det var Inform Grealish, som er ikke en skid værd. Så ja, det var pænt trist, men vi fik det åbnet pakkerne, og vi... Jeg skulle have taget coins, jeg skulle ikke, ja, for fuck's sake. Jeg var virkelig klar på, at jeg kunne have købt Kai Havertz, efter jeg åbnede de her rewards. Og det bliver lige på grænsen nu måske, men sådan er det. Men ja, det var altså det for de her rewards her. Jeg håber virkelig, I har nyt at se, at jeg har åbnet rewards. Hvis det er noget, I kunne tænke jer at se fremover. Måske jeg skal med noget Food Champions, så lad mig lige høre, hvad I synes om det nede i kommentarfeltet i hvert fald. Specielt også, fordi det, der er det fede ved det her, det er jo, at det er mine egne rewards. Så det føles bare lidt mere specielt. Det ved jeg ikke, om I har det sådan på den måde også, men i hvert fald... Er der ikke andet at sige for den her video her end tusind mange gange tak, fordi alle sammen alle sammen. Hvis I har nyt videoen, så glem endelig at gå ned og smid et like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.